det er den nye Disco Move, vores nye frontskrålægger, med en integreret kinematik, så vi opnår høje kørselshastigheder, og stadig kan klippe rent, og med en perfekt tilpasning til jordstrukturen. Og er lidt specielt, at vi har det, vi kalder et rigtigt 3D-ophæng, hvor vi har en affjering op i hovedrammen, men også ned på knivbjælken. Så vi har en knivbjælk, der fuldstændig følger terrænet under kopier og kopier forhold. Jamen, hvad er den store gevinst? Den store gevinst for kunden er, at han får lavere vedligeholdelsesomkostninger, en højere kapacitet og noget mere rent foder.